moderne produktioner, hvor ting går hurtigt, risikerer man, at der opstår eksplosioner eller brand. Dette medfører som regel produktionsstop, skade på maskineri og i værste fald personale. SafeVent tilbyder en total løsning, som effektivt detekterer og fanger tændkilder lokalt og før de kan gøre skade. Vi tilbyder modulære systemer, som bliver tilpasset produktionen og som kan håndtere tændkilder ved hjælp af eksplosionsaflastning, isolering eller eksplosionsundertrykkelse. Med tidlig detektion og forebyggelse sikrer I en effektiv drift og et sikkert arbejdsmiljø i virksomheden. Sammen gennemgår vi jeres produktion, skræddersyr en sikkerhedsløsning og rådgiver om forebyggelse og tiltag i henhold til de gældende ATEX-regler. SafeVent. Forebyggelse betaler sig.